Ja, jeg vil gerne fremlægge vores projekt om social ulighed, hvor vi her har valgt at have fokus på den nye gymnasiereform, hvor vi ligesom ser på det skærpede karakterkrav, som regeringen vil indføre på gymnasieuddannelsen. Og til det der har vi ligesom lavet nogle undrespørgsmål ud fra de taksonomiske niveauer. Kort og godt, hvad går regeringens nye forslag ud på? Hvordan argumenterer de forskellige partier for og imod et skærpet karakterkrav? Og er det godt eller skidt, at der kommer et karakterkrav? Og der har vi ligesom valgt at inddrage nogle eksperter, som jeg kommer ind på lidt længere inde i denne præsentation. Og hvis vi så ligesom tager fat på delkonklusion 1, så kan vi se, at Venstre, som er regeringen, de vil have karakterkrav på minimum 4 i dansk og matematik i grundskolen. Liberal Alliance, de vil have det lidt meget højere, de vil have det op på 7. Og så fremgår det også, at Socialdemokraterne og de radikale, de har sådan meget lavt karakterkrav. Og Enhedslisten, de vil slet ikke have karakterkrav. De ser meget mere sådan på, er den enkelte elev uddannelsesparat, og de vil mere sådan kigge på individet. Er der nogle ting, der gør, at den her elev måske kunne klare sig, har potentiale for at klare sig i gymnasiet. Så de sådan meget den der med, at der er nogle baggrundsvariabler også. At alle er ikke lige fra starten af, men at dem, som klarer sig dårligt, måske har mere potentiale for at klare sig bedre i gymnasiet. Så kigger vi også lidt på, hvad Enhedslisten mente, eller hvordan de ligesom argumenterer for, at deres synspunkt, og der har vi ligesom Jakob Sølhøj, som er uddannelsesordfører for Enhedslisten, hvor vi tog en kilde, en artikel. Gymnasieuddannelsen skal fortsat være forbeholdt de mange, hedder artiklen. Og her godt er det gennemgående argument for ham er ligesom, at det skal være for alle, og at det her skærpede karakterkrav, det vil ligesom medføre, at der er rigtig mange, som ikke kommer ind, eller får muligheden for at søge ind og blive optaget på en af landets gymnasier. Og blandt andet vil det være 4 unge med indvandrerbaggrund, som i dag vil kunne blive optaget. De vil simpelthen ikke have den mulighed længere. Og der mener han simpelthen, at der er for mange, som bliver tabt i hele den her i det her forslag. Venstres Annie Matthiesen, hun er også uddannelsesordfører for Venstre. Hun mener, hun erkender ligesom, at man muligvis, at fagligt svage elever muligvis vil klare sig, lige så langsomt forbedre sig deres karakter, når de kommer på gymnasiet. Det viser blandt andet en undersøgelse fra Arbejderbevægelsens Erhvervsråd, at 2 ud af 3 elever klarer sig faktisk bedre i gymnasiet end i folkeskolen af dem, som lå i lavere ende af karakterskalaen. Men selvom det forholder sig sådan, så mener hun stadigvæk, at elever skal have sådan en eller anden form for grundlæggende viden, sådan en eller anden nogle grundlæggende færdigheder, når de forlader grundskolen. Og Liberal Alliance, de mener jo, at det skal være et fuldstændig elitært gymnasium, og der skal være et adgangskrav på 7 i dansk og matematik.
De erkender fuldstændig, at det vil medføre, at 25% af dem, som søger ind i dag, de vil ikke få muligheden for at komme ind. Men de mener, altså, de går heller ikke ind for, at gymnasiet skal være for alle. Det skal faktisk tværtimod være forbeholdt de færreste. I vores delkonklusion 3, som var vores undersøgende del, var vi ligesom interesseret i at finde to modsatstående synspunkter, eller to modsatstående argumenter for og imod et skærpet adgangskrav. Argumentet imod, at karakterkrav det ikke skal indføres, det var primært den her med, at den negative sociale arv, den vil blive fremmet. Altså, at unge, som kommer fra den lavere sociale klasser, med forældre, meget ressourcesvage forældre, som ikke har gået i gymnasiet, at de ligesom vil blive ekskluderet fra gymnasiet, og at der ligesom vil komme opstå en eller anden spiraleffekt og en eller anden negativ cirkel, hvor at det primært vil være de elever og de unge, som har nogle akademikerforældre, som har meget stærkt social kapital og meget ressourcestærke generelt, som har overskud til at overføre deres viden videre til deres børn. Det er det generelle argument, som vi møder, at den negative sociale arv vil blive fremmed. Og der har vi ligesom hævet en ekspertkilde ind. Vi udvalgte en artikel, som hedder "Forsker advarer mod karakterkrav. Gymnasiet skal løfte den negative sociale arv". Han mener, at gymnasiet er ligesom med til at gøre op med den negative sociale arv, netop fordi at der er så stor åbenhed, og alle har mulighed for at komme ind. Og det vil netop være det modsatte, der sker. Hvis der kommer adgangskrav på, så vil det være en bestemt type og en bestemt social klasse, som gymnasiet det ligesom er forbeholdt. Som modsat, så har vi hævet en artikel skrevet af Marie Krav fra Dansk Folkeparti. Det var meget svært at finde artikler, som ligesom var for det her karakterkrav. Så vi valgte ligesom at sige, at Marie Krav hun udgør en eller anden form for ekspertkilde. Hun har en eller anden form for viden om emnet, netop fordi hun også har været en af fortalerne for det. Og hendes argument er ligesom, at adgangskrav det ligesom sikrer en eller anden form for motivation. Og hun mener heller ikke, at gymnasiet skal være for alle. Hun mener, at det skal være for dem, der vil og kan. Og hvis man putter karakterkrav på gymnasiet, så sikrer man ligesom, at det bliver eksklusivt, og at det ikke bare sådan, ligesom, er noget, man kan søge ind på, fordi man ikke har andre valgmuligheder, eller ikke føler, man kan ligesom, vil andet. Så har man ligesom, så hvis man putter karakterkrav på, så vil det ligesom medføre, at gymnasiet bliver mere eksklusivt, og ligesom noget, man skal stræbe efter. Så hun mener ikke, at der er noget galt med karakterkravet i sig selv, men at det måske er, at der måske i højere grad skal optimeres på i grundskolen, at det måske i højere grad er grundskolen, der er noget galt med. Og hun kommer ind og siger, at blandt andet, at det har noget at gøre med disciplinen i folkeskolen, at mange elever fra lavere sociale lag, de klarer sig dårligt, fordi at folkeskolen er meget slap og dårlig til ligesom at sikre, at eleverne lærer det, de skal. Og derfor så er det kun de elever, som har ressourcestærke forældre, som ligesom kommer ind på gymnasiet. Så der mener hun, at hvis der skal gøres noget ved det, så er det ikke karakterkrav, som skal pilles ved, men måske i højere grad grundskolen, der er problemet.
hvad har jeg lært af den her det her gruppearbejde, det her projekt. Jamen, vi har vel lært ligesom at arbejde med en problemstilling ude i samfundet. Her er det så vores karakterkrav, som regeringen ligesom vil indføre, som vi ligesom skal gå ind og undersøge og ligesom skabe nogle nuancer. Det har været ganske interessant. Ja. Jeg synes det er en god måde ligesom at styrke den her måde at skrive synopsis på. Jeg synes det er fedt, at vi ligesom når man ligesom tager udgangspunkt i en reel problemstilling og måske ligesom skal tage stilling til. Det er en god måde ligesom det er en god tilgang. Så der har helt klart været et læringselement i det, at man ligesom formår at koble teorier på noget praksis. Helt klart.